Mit navn er Kim Fritz. Jeg er i studiet i dag med Ivan Pedersen, en af dansk rock- og popmusiks bedste stemmer. Du er nok mest kendt for din tid i Laban, og hvor skal vi sove i nat? Det tror jeg. Inspireret af din forestående koncert på Richter med den næstbedste trio, skal vi i dag tale om din rejse gennem dansk pop- og rockmusik fra midt-60'erne af. Hvad fik dig til at gå i gang i 66 som 15-16-årig dreng? Ja, altså, bortset fra, at mine forældre, min far, han spillede på alle de instrumenter, der blev brugt til Rødes bryllup i Matador. Ja. Han spillede mandolin, han spillede harmonika, og han spillede sav. Og min mor, hun sang i køkkenet. Så jeg fik det på sin vis ind med modermælken. Men det, der skete, det var, eller så min musiklærer i folkeskolen sagde til mine forældre, at de måtte sende mig til musikundervisning. Der havde hun regnet med, at min far så købte et klaver, men det var der ligesom ikke råd til. Så det blev på blokfløjt. Og mens jeg stod og øvede på blokfløjt, så spillede min kammerat, naboen, for åbne kældervinduer ned fra sit værelse, spillede han Jailhouse Rock med Elvis. Ja. Og så gik det galt. Og så gik det galt. Da jeg hørte den, der gik det sgu galt. Så dit første møde, det er Elvis? Jailhouse Rock med Elvis, ja. Men du er jo trommeslager. Hvornår begyndte du på det? Det gjorde jeg sådan set af nød. Jeg startede med at være sanger simpelthen, men vores trommeslager, han var så elendig. Så jeg sagde til ham, hvad nu hvis jeg køber dine trommer? Jeg startede med at sige til ham, er det ikke noget med, din søster har en guitar? Åh, sagde han, men der er sprunget to strenge, så jamen, det er det, jeg mener. Kunne du ikke spille bas? Så køber jeg dine trommer. Fordi så er jeg fri for at høre på dem. Og så satte jeg mig ellers bag ved trommerne og sang der. Ja. Og så sørgede jeg ellers for det første hele år, der rørte mine fødder sgu ikke ved stortrommepedalen. Jeg ville ikke ødelægge noget. Nej. Men det kom sådan lidt stille og roligt. Så jeg spillede sådan set trommer af nød. Hvornår fik I sådan dannet det første sådan orkester og noget? Jamen, vi var ude at spille. Jeg startede der, sådan set var jeg 15 år, men vi var ude at spille, da jeg var 16. Og det var så skoleballer, kan du regne. Ja, det kan du regne. Og ungdomsklub, ikke? Ja. Så spillede vi der. I aflager også. Og så i aflagen, og i tegnelokalet, og i festlokalet, og hvad det nu er. Og så efterhånden kom vi til at spille på andre skoler, og endda uden for byen og alt muligt. Og jeg kom jo fra Aalborg. Ja, du lige skulle til at sige. Ja, vi skal lige præcis. Ja, du, ja. Og i en ganske ung alder, der spillede vi i Billund. Vil du tro det? Billund. Ja. Og hvordan kom I rundt? Min far kørte os. Ja. Han havde et folkevognsrobot. Ja, selvfølgelig. Så han kørte os. Og da han i øvrigt modstræbende indlod sig på at køre orkestret til Billund med to koncerter, du ved, med overnatning imellem. Okay. Så da vi havde betalt for benzinen og hans hotelværelse, så var der sgu ikke flere penge. Hvor lang tid var et sæt for jer dengang? Nå, men dengang der spillede vi, jamen i virkeligheden kunne vi spille jo 6x45, men da vi var ganske unge knægte, der spillede vi formentlig 2x1 time. Ja. Vi spillede til midnatsbal i Billund. Det var før, der var Legoland. Det var før, der var lufthavnen. Det var før, der var noget som helst. Ja, før, der var noget som helst. Der spillede vi til midnatsbal. Og så spillede vi til søndagsmatinée på Centralhotellet om eftermiddagen. Ja, det er matinée der eftermiddagen. Ej, hvor hyggeligt. Ja. Så kommer du kommer ud, du går så du går så på et tidspunkt går du ud af skolen. Det gør vi jo alle sammen på et tidspunkt. Ja. Nogle synes det er sjovere end andre at komme ud af fejlesmænd. Men bliver du student. Ja, altså det var jo allerede på det tidspunkt der i 67, da jeg kom på gymnasiet, der kom de fleste, nej, i hvert fald halvdelen af unge kom på gymnasiet, ikke? Ja. Og jeg gik hovedsageligt på gymnasiet, fordi det gjorde man. Ja. Jeg var allerede bit af en rock and roll bille der. Ja, ja. Og var syg i skallen, ikke? Og vi øvede som sindssyge. Øvede hver eneste aften nærmest. Og så lavede jeg blækregning om morgenen. Ja. Hvor havde I lokaler henne af? Hvor kunne I få, var det et kælderrum eller? Jamen det var præcis sådan som det tit var dengang, at
den trommeslager, jeg jagede væk fra trommesættet, der, som han blev, i øvrigt blev en rigtig god bassist, vi fik lov at øve i hans forældres øvelokale. Eller hans forældres fyrrum. Og fyrrum. Ja. Så du ved, når fyret gik i gang, så holdt vi lige pause. Helt at slukke for det, ikke? Ja. Så det, og der var vi rigtig lang tid, og det var, hans forældre var fandme tålmodige, det må jeg sige. Tænk, at de kunne holde til det. Ja. Hvad for nogle? Ja, det var så, var det så covernummer, eller altid. Begyndte at skrive altid covernummer? Så, du ved, på det tidspunkt der var sgu ikke nogen, der skrev sin egen sange. Man spillede de sange, som inspirerede en. Dels dem fra hitlisten, og dels dem, som de andre orkestre havde fundet frem og spillet. Ikke? Ja. Og nogle af de orkestre, vi var inspireret af, de spillede jo rhythm and blues. De spillede jo Chuck Berry og de der tidlige rock and roll sange der. Og det var sådan set nærmest, uden i øvrigt at sammenligne med Beatles, så var det jo sådan set Beatles' problem hjemme i Liverpool. Der var over 100 orkestre i Liverpool. Og de spillede alle sammen de samme sange. Ja, det gjorde de. Og det var Lennon og McCartney træt af. Og det var derfor, de begyndte at skrive selv. De gad ikke at spille de samme sange. Altså, de ville ikke være udsat for det. Nej, og præcis der det er jo det, jeg siger, vi lærte jo de samme sange, og vi lærte dem af hinanden, faktisk. Ja. Indtil vi begyndte at skrive selv. Har du besøgt Liverpool i øvrigt? Aldrig, desværre. Jeg har spillet lige udenfor. Ja. Jeg har spillet i en forstad, der hedder Birkenhead. Ja, over på den anden side. Ja. Ja. Det skal prøves. Næsten. Jamen, det er klar over. Jeg ved godt, det er en stor forsømmelse i mit liv. Det er jo det. Jeg skal nok. Det er jo det. Ja. Og jeg har været op masser af gange, ikke også? Jeg har været op en del gange. Nå, det var en helt anden historie. Men så nævner du på et tidspunkt, der nævner du, hvad det hedder, at du blev fascineret af lyden på Beach Boys' nyeste LP. Ja. Og så, det nævner du omkring 1970. Og så tænkte jeg, Beach Boys 1970, det undrer mig. Det var også omkring Surf's Up og nogle af de plader der. Det var den plade, der virkelig ramte mig, hed Sunflower. Ja. Og det var jo nogle af de sange, der var blevet taget ud af det berømte album, der hed Smile. Som kom ud i almindelig handel på Sunflower. Og de største af værkerne på Smile, dem arbejder han videre på. Og han kunne nærmest ikke blive færdig med dem. Det kunne aldrig blive godt nok. Nej, det var en frygtelig historie. Men hold kæft på den der Sunflower, der var nogle vidunderlige ting. Og jeg kunne flyde fuldstændig hen. Altså, jeg havde købt rigtig godt studiegrej. Ja. Eller hvad hedder det? Hi-fi-grej. Ja. Fordi jeg havde haft et år som vikar. Ja. Og dengang, der trådte man ind i et skema, og man trådte også ind i en lønramme. Og jeg på en folkeskole? Ja. Ja, ja. Jeg fik det samme løn som den lærer, jeg afløste. Ja. Så der var råd til stereoanlæg. Ja. Og der sad jeg så i min studenterår nede i Aarhus, i den gode sofa mellem de to fede højtalere, og svømmede hen i alverdens ting, men også i Beach Boys. Ja. Fantastisk. At de kunne noget, han kunne noget med lyd, Brian Wheeler, den skal jeg antage. Og du ved jo godt, nu du er Liverpool-fanatiker, og du ved jo godt, de konkurrerer som gale. Ja, jeg ved det godt, ja. Jeg ved godt, der kørte noget der lige omkring 65, der kørte der noget med Beatles, de udgav Rubber Soul, den skulle han så overgå, ikke også, med Pet Sounds, og så kommer Beatles og med Revolver, ikke også, og så gik det helt galt, ikke? Så jeg kender den der historie. Ja. De inspirerede virkelig hinanden, det gjorde de. Ja, og lavede nogle fantastiske lyde. Ikke? Ja, det gjorde de. Der var også en, Tommy James, for Tommy James og Sean Dales. Sean Dales. Ja, han fortalte jo, hvad det hedder, at da de hørte Ringo Starrs trommer på Tomorrow Never Knows, der havde han skilt hele deres studie af for at prøve at ramme den samme lyd. Det kunne de jo selvfølgelig ikke. Hvad det hedder. Men hvad det hedder. Så, men i 72, så jo, jeg skal lige høre i gang. Hørte du også hørt Déjà Vu? Ja, selvfølgelig. Ja. Fik det nogen meget betydning? Stor betydning for mig. Crosby, Stills & Nash. Ja, ja, helt jo, ja, vildt. Ja, ja. Helt vildt. Den første plade kom, jeg gik lige i gulvet. Ja, og det er, altså, første indtryk i mit liv, musikalske indtryk, det var Elvis, faktisk. Næste store indtryk var Beatles. Næste store, voldsomme indtryk var Crosby, Stills & Nash & Young. Ja, det tænker jeg nok, fordi du, altså, når jeg sidder og hører, så er det altid meget lækre vokalharmonier i her. Ja. Ikke? Og jeg tænker, det må da have været... Men i virkeligheden,
det, der skubbede mig i gang med vokalerne og os andre der, det var, at mens vi stadigvæk kørte rundt og spillede på skoler, ja, der kom Red Squares til Danmark. Oh, ja. Og de lagde jo Mælkepoppen ned, ja, i Aalborg, og de lagde jo alle spillesteder i Danmark ned, sådan set. Det gjorde de. Der var vi meget inspireret af dem. Ja. Og der gik vi, på grund af dem gik vi vokalvejen. Ja. I hvert fald, deres cover af People Get Ready er jo helt fenomenalt. Ja, ja. For eksempel. Ja. Fede ting. Ja. Men også deres liveoptræden, altså salen kogte jo, mand. Ja, ja, ja. Altså, det var fantastisk. De spillede jo også, op på, i Gladsaxe, på Gladsaxe Teen Club. Selvfølgelig. Så. Hvem gjorde ikke det? Ja, ja, det er rigtigt. Der er sindssygt, vi var deroppe, ikke? Ja. Men det er rigtigt, der var jo mange deroppe. I har hørt dem alle sammen deroppe. Hvorfor? Ja, I har hørt dem. Jeg har desværre ikke. Du er for ung. Jeg er for ung, jeg er faktisk kommet i kontakt med historien omkring det. Ja. Har lavet noget omkring omkring historien, det kan vi snakke lidt langere bagefter. Men hvad det hedder, men det stoppede, altså det der hedder Teen Clubs, det stoppede i 70. Og så fortsatte det igen i noget, der hedder Beat Forum. No. Fra 71, 72, okay. Så fortsatte det over frem. Ja. Men ikke hver lørdag. Det var jo, det var hver lørdag, der var en 3-4 orkestre, der spillede. Men senere så blev det sådan lidt mere sporadisk. Beat Forum, det var dengang med afghanerpilsen, når man lå ned til koncerten. Ja, ja, fuldstændig. jeg har set Brødrene Olsen deroppe, og Walkers har jeg også set deroppe. Nå ja. Som tror jeg var en 13-14 år, ikke? Også, sådan noget lignende. Nå. Men du ved godt, at når de store britiske bands var i deres vorden, så havde de jo ingen penge. Nej. Så tog de lige en tur til Skandinavien for at tjene nogle penge. Ja. Og når de spillede i Gladsaxe Teen Club og den der ude i Brøndby, som Hans Otto Bisgaard kørte, og et job mere i Danmark, så var resten af turen finansieret. Så var resten af turen til Norge, Sverige, det var indkomst. De tre jobs i Danmark betalte de udgifter, de havde på turen. Så det trip tog de alle sammen. Led Zeppelin blev jo, blev jo til her i landet nærmest. Der hænger faktisk en plakke, sådan en plade, sætte en plade op på hvad det hedder, det er nu Gladsaxe skole, det hedder Igor skolen dengang. Ja. Der er sådan en plade op der. Ja. Fra. Men i hvad det hedder, så du debuterer i 72. Hvordan fik I en pladekontrakt? Jamen det er fordi, at på det tidspunkt var der nogle vanvittige mennesker i Danmark, der besluttede sig, og der var dybt interesseret. Lidt ligesom den her radiostation her, der var fuldkommen opslugt af teknik og indspillingsteknik. Så der var rundt omkring i Danmark opstod der indspillingsstudier. Ja. Og oppe i Aalborg opstod der et indspillingsstudie, der fra sin fødsel, der hed det Qualisound. Qualisound. Og det var et lille bitte æggebakkestudie. Ja. Det var på størrelse med 2 gange det her. Og der indspillede vi vores allerførste ting. Han øvede sig på os, og vi øvede os hos ham. Ja. Og jeg har indspillet min allerførste ting på en trådbåndoptager. En telefunken trådbåndoptager. Ja, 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 ja. Det gik så hurtigt over til at blive til en Revox, ikke sandt? Ja. Men der øvede vi os. Og hans studie, det voksede, og pludselig så købte han nabogården, den var vældig stor, og så indrettede han et rigtig, rigtig godt studie. Ja. Efter i øvrigt på sin første studies grund, at opføre et nyt hus og lave et studie i det, og han gik sådan rundt og var meget stolt og sagde, at det er det første studie i Danmark, der er bygget til formålet. Ja. Alle andre studier var jo indrettet alle mulige andre steder. Ja, ja, ja. Du ved, i den tidlige Pigtrådstid, der indspillede de ud i Roklubben Kvæl. Ja, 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 det. Ja, der er en fantastisk historie, som også Brandenburg til at fortælle, ikke også? Ja. Og så begynder de at indspille i biografer og så videre. Ja, ja, ja. Men det her studie, som han sagde, det var det første studie i Danmark, der var opført til formål. Man kan faktisk også tydeligt høre forskel på dansk pigtrådsmusik og på svensk pigtrådsmusik. Ja. Altså i hvad det hedder, ja, ja. I de tidlige år der, ikke? Og det har meget med det at gøre, og så har de været en lille smule længere frem i Sverige, faktisk. Det var de også, ja. Men hvad det hedder, når I så fik indspillet, hvordan kom I i kontakt med pladeselskabet? Jamen, så sker der jo det, at når sådan et pladeselskab der, vores første plade blev indspillet hos Qualisound, og chefen for det hed Palle Juhl. Ja. Og han indspillede 3 albums. Det ene med os, det andet med et
et band fra Roskilde, der hed Fujiwara. Ja. Og den tredje plade var med en ung, håbefuld, håbefuld sangerskriver. Sanger og sangskriver, der hed Martin Mirenard. Oh, ja. De tre plader solgte han til EMI. Ja. For en sum. Og så udgav de dem. På den måde fik jeg jo sådan set kontrakt med EMI i en ganske ung alder. Men det var bare for en ledighed af ham. Ja, ja, ja. Næste gang, at vi skulle udgive noget, blev det hos ham selv, fordi sådan en mand med sådan et studie, der han indspiller jo en hel masse ting, han ikke kan komme af med. Ja. Så er han til sidst nødt til selv at lave et pladselskab, ja, ja, ja. Og han bliver nødt til at prøve at få lidt penge ind også. Ja, ja, det skal, ja, selvfølgelig. Og så lavede han en distributionsaftale med et af de store københavnske firmaer, kom ind på distributionscentralen ude på Jydeholmen ude i Vandløse. Ja, ja, ja. GDC hed det. Grammofonindustriens distributionscentral. Ja. Jeg skal lige sige, at jeres gruppe på det tidspunkt hed McKinley's, ikke også? Ja. Det fik jeg slet. Men vores andet og tredje og fjerde album udkom på det pladeselskab, som han lavede, som hed Stuk. Og pladeselskabet Stuk var mest kendt for folkemusik. Ja. De udgav den første plade med Niels Hausgaard. De udgav plader med Lasse Mathilde, med De Gyldne Løver, ja. Fisker Thomas, ja. Og sådan nogle. Men det var, ja, det var jeres musik jo slet ikke. Nej, slet ikke. Jeg fik faktisk ansættelse på det pladeselskab der. Ja. Og jeg skyndte mig at lave en ny label, ja. Som hed Black Label. Ja. Fordi at jeg ville ikke forbindes med alle de der folkemusiknørder der. Men, og de var også glade for at slippe af med os. Vi var jo rent poporkester, ikke? Ja, det var jeg. Men hvad det hedder, når jeg hører i hvert fald jeres gamle, når jeg sidder og hører jeres gamle ting, så er der jo en synes der er en, over mange numre synes jeg, er der en væsentlig kvalitet over det, men det var lidt svært for jer at komme i Danmarks Radio, ikke? Jo, men det var det jo for rigtig mange. For det første var der ikke ret mange udsendelser dengang med ren popmusik. Altså, du havde Mølle efter skoletid, ikke? Ja. Og så, altså, første gang jeg nogensinde var i Danmarks Radio, der kørte jeg ned til Aarhus, og der blev interviewet af Ole Reitau. Ja. Og det, jeg ved ikke, hvad det var for en eftermiddagsudsendelse, han havde der. Men jeg kan huske tydeligt, at den første gang, jeg nogensinde spillede i København, det var på Thomas P. Heiles klub, inde på Nørre Vold. Ja. Og den aften, vi spillede der blev vi præsenteret på tipparaden. På tipparaden, det var hyggeligt. Og kan du huske, hvem der styrede tipparaden? Det var Jørgen Hjorting eller Otto Leisner, ikke? Nej, det var Niels Jørgen Skov. Nej, så kan jeg ikke. Ja, okay, ja. Som senere blev generaldirektør. Okay. Knagens Bakker. Ja. Jo. Han startede som ung mand med det der... Ja. Men så der kan jo stemme det der. Vi kom desværre ikke ind. Nej, jo. Som en af de øverste 10. Det gjorde vi ikke. Og næste dag spillede vi på Randersgade Skole. Det var første gang. De to jobs var første gang, jeg spillede i København. Det står selvfølgelig helt klart for mig. Lys det klart. Ja. Hvad det hedder... vi skal springe ud i, hvad det hedder... Jeg havde sådan et spørgsmål til dig, ikke også? Og det var, jeg er single, Eleonora. Ja. Ja. Og hvad det hedder, du skriver afsted, at I var så meget inspireret af Eagles, og af altså hele den der vestkystmusik, ja. Der kom op i... Jamen, Eagles i kom nu først efter Eleanor. Det var en single med den amerikanske band, der hed Turtles. Ja. Og de to sanger i Turtles blev senere kendt for at spille med Frank Zappa. Men Turtles, der indspillede Eleanor, for eksempel. Men de sang jo også kor for T-Rex, jo. Det kan sgu godt være. Ja, det gjorde jeg. Jamen, det vidste jeg ikke. Det kan godt være. Og men det var nu ikke vores første single, fordi... Nej, det er godt. Nej, men det var fordi, vi havde jo indspillet albums, du ved, der var sådan lidt kunstnerisk og lidt syret og lidt sådan lidt dansk rock-agtigt. Ja, ja, ja. Så mistede vi vores tangentspiller, og så sagde vi til vores booker, som spillede fremragende tangent, så siger han, så skal du være med. Mm. Vi gider ikke fortsætte, hvis ikke du vil være med. Nej. Så sagde han, hvis jeg skal være med, så vil jeg bestemme, hvad vi skal indspille næste gang. Ja. Og det var ham, der sagde, at vi skulle indspille Let's Hang On, ja. Som var et Four Seasons nummer. Ja. Den indspillede vi så, og det var det, der begyndte det at ligne noget. Ja, jeg dykkede ind i Eleonora, for den kan jeg huske tilbage fra mit barndomsværelse af, hvad det hedder. Altså, derfor så den, der hænger fast i. Men jeg synes, den har noget lyd af holdighed over sig. Ja.
altså jeres vokaler og den, ja, der, og den der meget let, den der meget lette lyd, der er i nummeret. Ja. Ja. Jeg tænkte, jeg er sådan umiddelbart til at forbinde det med holdet. Ja, det er der mange i orkestret, der vil blive glade for, at du siger. Ja. Ja. Det fordi Hollis har der bestemt været en inspiration, og vi har også spillet Hollis nummer, selvfølgelig har vi det. Ja, ja. Men der er den der lethed, lethed over det, ikke også? Du ved, at vokalerne. Danmarks Hollis, det blev teammakers ned fra Ringsted jo kaldt. Gjorde I det? Ja, for de lød sgu ligesom Hollis, ja, fuldstændig. Ja, når de ville, så lød de sådan. Ja, ja, ja. Det var virkelig det, fordi at I omtalte jo ellers Queen er også på et tidspunkt. Du nævner også selv Queen på et tidspunkt. Mm. Som en inspirationskilde. Ja, men hvem var ikke inspireret af dem? Hold da kæft, mand. De gjorde indtryk, ikke? Jo, det gjorde de faktisk. Ja, er du tos? Altså, mit første møde, der var, at jeg havde en barndags venner, jeg købte Killer Queen på singleplade. Og den hørte vi også i et væk. Skal jeg fortælle dig? Det var jo også den, der ramte os. Ja. Og den forsøgte vi at lære. Ja. Det kunne vi ikke. Nej. Det kunne vi simpelthen. Vi kunne ikke spille og synge Killer Queen. Vi øvede på den i 14 dage. Ja. Og måtte til sidst opgive. Okay. Men vi kunne godt spille Bohemian Rhapsody. Ja, fordi det har jeg læst mig til, at hvad det hedder, at I gav en fremragende, hvad det hedder, version af Bohemian Rhapsody. Af en eller anden grund kunne det lade sig gøre. Men Killer Queen, den var for svær. Den var sgu for svær. Den var for svær. Har du nogensinde set videoen til den, hvor Freddie Mercury går ind i den store pels i BBC? Jeg kan ikke lige huske det. Nej, den er helt fantastisk. Ja. Nå, men hvornår begyndte du for alvor at skrive sange til McKinley's? Er det sådan ligesom at sige, nu er det det, jeg gør? Det gjorde jeg faktisk dengang, Paul McCartney forlod Beatles. Fordi der tog han op på sin gård i Skotland. Ja, ja. Og så havde han en 4-spors båndoptager med. Ja. Og så begyndte han at skrive sange, hvor han selv spillede alle instrumenterne. Ja. Og det blev selvfølgelig simple ting. Ja, simple, ja, ting. Og da jeg hørte den, så tænkte jeg, det kan vi sgu også. Ja. Så behøver det ikke at være sværere end det. Nej. Og den plade, og jeg tror, det var den med jordbærene på coveret. Ja, den der bare hed McCartney. Ja. Ja, med Maybe I'm a Master på. Der gik jeg i gang, ja, rigtig for alvor. Og så lavede vi jo trick-optagelser på en tandbær, ja, jeg husker lige så tydeligt. Og der tog det fart. Jeg kan ikke huske årstallet. Nej, altså McCartney udgav, og det tror jeg, han udgav i 70. McCartney-LP'en, de havde en masse numre liggende jo. Som de holdt fra hinanden, altså både ja, Lennon, det var kompliceret det Harrison, sidste forløb, ja, der, ikke? Ja, jo, det var, ja, meget, og de holdt jo numre væk fra hinanden, ikke? Mm-hmm. Og som de ikke tog med, ja, og bragte ind til, hvad det hedder, til fællesskabet. Ja, til fællesskabet, til hvad det hedder, til Abbey Road. Til sidst, som, ja, de indspillede sidst, der tog de ikke noget med rigtigt for alvor. Mm. Det er også derfor den der suite til på side 2, der er sådan, ja, altid samme, rester af sammenklip og stumper, ja, af numrene. Meget vellykket sammenklip. Det skal den ros kan alligevel. Ja, den ros kan. Ja, det er rigtigt. Det er jo helt fantastisk. Ja. Nå, hvad det hedder, men hvad det hedder, hvornår begyndte I, og hvad det hedder, nå, så var der noget med, der er også noget omkring din, der er også noget omkring dine forældre, ikke også? Synes du, det var en rigtig god idé, at du ligesom søgte den vej, med din, at du søgte musikkens vej, som jo måske ikke er den mest sikre levevej? Jamen, hvad tror du? Hvad tror du? Nej, det var sgu ikke godt. Jeg kom hjem fra universitetet i Aarhus, hvor jeg gik på nordisk sprog, og sagde til min far, jeg går ikke op til første del. Jeg er simpelthen bagud. Jeg har spillet for meget. Ja. Jeg var jo hjemme og øve midt på ugen, ikke? Ja, ja, ja. Og ude at spille fredag og lørdag. Ja. Og i dag kan jeg ikke forstå, at det at spille i et orkester, hvor man spillede andre menneskers musik til unge mennesker, der dansede, hvordan det kunne være så vigtigt, at jeg ville skide på en universitetsuddannelse. Men det var vigtigt for mig. Det var simpelthen vigtigt. Det kan man jo ikke diskutere. Nej, men du ved godt, i bagklogskaben, så er det lidt klar. Ja, ja, ikke? Altså, jeg kunne da bare have koncentreret mig de 4 år, for fanden. Men det kunne jeg ikke, fordi jeg var fyldt op med musik. Altså.
Ja, så det var nogle helt andre ting, der talte. Fuldstændig. Men har du kunne bruge dele af studiet i din sangskrivning? Altså, du studerer sprog, eller? Ikke andet end, jeg er sprogligt interesseret. Altså, jeg er interesseret i sprog, jeg er interesseret i sproglige farver og, ja. og lyrik og den vej på. Så på den måde, men det vil jeg ikke, det vil jeg være blevet, også uden studiet. Ja. Og jeg var ikke en flittig studerende. Nej. Det var jeg sgu ikke. Og det holdt også kun i 2 år. Jeg spildte statens penge i 2 år. Men dengang, der var det jo statskautionerede lån, der skulle betales tilbage. Og det blev det så. Det blev på et tidspunkt. Hvornår begyndte I sådan at kunne have en indsigt, der var anstændig, altså kunne leve af det? Hvor langt skulle I hen? Jamen, i midten af 70'erne, det var slet ikke dårligt. Nej. Jeg gik rundt og pjattede med, at vi tjente det samme som en fuldmægtig på et advokatkontor. Ja. På det tidspunkt. Ved at spille de der 10 gange om måneden. Ikke? Ja. Så det var ikke dårligt. Hvordan fik I booket koncerter? Det var en agent, der boede i Randers, ja. der bookede os. Og det var så ham, vi senere tvang til at spille med os. Ja, ja, ja. Han sørgede for, at der var jobs inden hver weekend. Så I havde sådan fredag-lørdags job her? Næsten garanteret, ja. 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 100 jobs om året, ikke? Det er også en del, ikke? Jo. Altså, så skulle I stå og øve andres numre, ikke også? Det gjorde man jo. Det kan du godt huske, at de fleste danske bands, der spillede for underholdning, altså som de spillede jo de sange, som folk elskede og kendte fra hitlisterne, ja, ja. Ikke? Det gjorde vi jo. Jamen, tiden var jo også. Og så var der jo så begyndt at komme bands meget, du ved, inspireret af Cream, og som spillede bluesbaserede lange numre med lange soloer. Og, ja, ja. Og det opstod jo samtidig med. Ja. Altså, vi spillede Four Seasons musik, mens at Beefeater spillede blues. Sådan var det. Ja, ja, ja. Så der skal også være der skal noget der for en smag. Det skal der være, ikke også. Ja, ja. Det kan man ikke. Jeg skulle prøve mig frem og lave sådan et ønskeprogram med dansk musik. Lige for at give den der med de lange soloer der. Så er der en, der skrev til mig. Jeg skriver han så, hvad det hedder, kan du ikke spille den der koncert, det der nummer med, kan I huske, hvem det var? Inden fra studenterrevyen, siger han så. Så tænkte jeg, jeg kan prøve at se, om jeg kan finde det. Så fik jeg støvet op, så var det i 17 minutter. Ja, ja. Så måtte jeg også pænt skrive tilbage. Det bliver lige langt nok, ikke også? Nok ikke lige den. Hvis du har det andet, så kan jeg godt. Ja. Hvis du ikke bliver sur over, at jeg fader, ja, det er rigtigt, det kunne jeg også have skrevet. Så vil jeg godt spille de første 4 minutter. Ja, det er jo det. Det kunne jeg selvfølgelig også have skrevet. Ja. Nå, men hvad det hedder, I fik jo som McKinley's, der fik I ry for at være et rigtig godt, for at være et rigtig godt liveband. Mm. Var det så hovedsageligt i Jylland, I spillede, eller kom I også over på den anden side? Vi spillede hovedsageligt i Jylland, men vi har bestemt os for, at hvis vi skal nogensinde skulle have en chance for at gøre indtryk i hele landet, så var vi nødt til bevidst at vælge at tage herover. Vi tog til Sjælland hver 6. uge, ja. Simpelthen som en del af en plan. Ja. Og der måtte vi jo så indse, at vi kunne ikke få det samme for at spille herover, som vi fik i Jylland, fordi vi var jo ikke særlig kendte på Sjælland. Nej. Så det var den kamp, vi kæmpede, og i hvert fald indtil vi holdt op. Vi holdt op i 1980. Ja. Og der var vi, der havde vi efterhånden gode jobs på Sjælland også. Ja. Men det havde taget noget tid at kravle derop. Ja, fordi det virker i hvert fald som om, at der var stor forskel på København og Sjælland, og så på Fyn og hvert sted i Danmark havde jo sine favoritbands, ja. Ikke? Men vi var jo samtidig med Walkers og Tiger, og, ja. Og til en vis grad var Teen Maker så lidt kendte før os, men du ved, den slags grupper, Sir Henry, og ja, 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 ja. Vi spillede samtidig med dem, og på de samme steder, ja. Som dem. Sådan noget lidt pop-rock-agtigt noget. Ja, men præcis, ja. Ja, ja. Ja. Altså, du ved, man, i det ene øjeblik kunne man spille Sugar Sugar med Arches, ja. Og næste øjeblik spillede man så et Richie, hvad hedder han,
med Richie Havens nummer, og næste øjeblik, så spillede man et Queen-nummer. Vi gjorde os ingen anstrengelser for at, hvad skal vi sige, være mainstream. Vi spredte os meget. Ja, og I blev ikke sådan talt musikalsk sat i bås. Med det kan man ikke sige nej. Nej. Så vi prøvede lidt af hvert, det må jeg sige. Vi kunne sagtens finde på at spille både Chicago og Deep Purple og Simon & Garfunkel i samme set. Ja. Altså. Ja. Så det, vi spillede kun det, vi selv kunne lide i øvrigt. Ja. Så hvis der var noget på hitlisten, som folk var helt vilde med, som vi ikke kunne holde ud, så spillede vi det sgu ikke. Nej, men det var altid et godt udgangspunkt at bare at spille det, man selv godt kendte. Jamen, det er et godt sted at starte, ikke? Og så begyndte man selv at skrive i øvrigt. Ja. Så blandede man sgu sin egen sang ind imellem. Ja. Men vi nåede aldrig i McKinley's til kun at spille sange, vi selv havde indspillet på plade. Der var altid en cover eller to imellem. Ja. Var det fordi, I ikke havde nummer nok, eller var det fordi, at... Ja, det var også fordi, at de miljøer, vi spillede i, det var festmiljøer. Det var ikke, hvor folk sad andægtigt og lyttede. Vi spillede næsten helt til vores slutning, spillede vi til dans. Ja. Ja. Men da I op, da I så går fra hinanden, så kommer I med i Melodi Grand Prix med Robin Hood. Vi var stoppet. Ja, det var stoppet. Ja. Ja. Hvordan blev I inviteret med til at skulle spille? Men det var jo fordi, at det du også har lagt mærke til med vokalerne, ikke? Johnny Reimer havde fået en sang ind, der var kommet med til Grand Prix, og den forlangte en vokalgruppe. Ja. Og så ringede han til os, og så sagde han, jeg ved godt, I holdt op, men kunne I ikke lige overveje at medvirke i Grand Prix? Bare sådan, så kunne I jo sætte et punktum der. Ja. Eller også så kunne det jo være, at det blev en succes, sådan at I kunne tage et år mere. Ja. Og det var, vi havde ikke rigtig lyst. Og så siger sangeren, siger han, jeg kunne godt tænke mig bare én gang i mit liv at prøve at synge foran rigtige violiner. Ja. Fordi det var radioens underholdningsorkester. Ja. Nå, så gik vi ind på det, og vi blev nummer 8 ud af 12. Ja. Det var det år, hvor Bamses venner vandt. Ja. Men jeg tænker altid på dig. Nå, ja, det er rigtigt. Ja. Tænker altid på dig. Og der spillede vi så den sommer efter det Grand Prix der. Der tog vi lige nogle jobs der. Men det var sådan lidt uden for nummer. Ja. Vi var standset, hvor nogen skulle læse videre, og jeg skulle flytte til København. Og nogen havde fået job og sådan, du ved. Vi skal også til at have nogle børn og noget. Ja, det skal jeg også til. Det skal det jo ikke også. Ja. Det hedder, hvordan, nu kommer du op fra Nordjylland, hvordan oplevede I at blive behandlet af Danmarks Radio? Var det sådan, at Danmarks Radio var opsøgende i forhold til at få dækket, hele landet, eller var Danmarks Radio sådan meget centreret omkring København? Der kom en periode, hvor Hans Otto Bisgaard var ung og rødhåret og havde hestehale. Ja. Arbejdede sammen med ham, jeg nævnte før, Ole Reiter. Ja. Hvor de faktisk rejste rundt, og Mick Schack var også med på holdet, tror jeg. Ja. Hvor de rejste rundt og opsøgte bands i provinsen. Ja. Men det var så nærmest, det var sådan noget, de havde sat sig for. Det kunne sgu ikke passe. De måtte ud og finde ud af, hvad der foregik i resten af Danmark. Ja. For det er jo sådan, at al medievirksomhed har en tilbøjelighed til at være centreret i hovedstaden. Ja. Og det er stadigvæk sådan. Og det er en stor og kompliceret ting i virkeligheden. Fordi du skal regne med, folk herover i hovedstaden, de går jo i klasse med nogen, hvis forældre arbejder på Danmarks Radio, eller arbejder på Det Kongelige Teater, eller laver film, eller skriver bøger, eller teaterdirektører. Ja. Og de her børn, de leger med hinanden, og hvis der så er en producer på Danmarks Radio, der skal bruge en ny sang til en børneudsendelse, så siger barnet, da hun hører om det, eller han hører om det, jamen en i min klasse har lige skrevet en rigtig god sang, den skulle du tage og høre, far. Og på den måde, så binder det ind i hinanden. Og så det bliver, ligesom bare hængende? Ja, og du ved, det er jo også, altså min far sagde til mig, komponist.
Det er jo ikke noget, nogen kan leve af. Det er komponist, det er sådan nogen, der bor i København, som ikke kan leve af det. I København er det helt naturligt. Du ser det jo. Skuespilleres børn bliver skuespillere. Ja, det er rigtigt. Ja. Musikeres børn bliver musikere. Ja, det er rigtigt. Og dem fra provinsen siger, at det er ikke noget at beskæftige sig med. Der er ingen penge i det. Og hvis der er penge i det, så er det kun for de ganske, ganske få. Alle de andre, de suger på lappen. det vil være sådan en jysk antagelse. Ja. Så man bliver jo ikke sådan, man bliver jo ikke sådan naturligt en del af det. Så det kulturmiljøerne trives der, hvor de er, og det er i hovedstaden. Ja. Og børn og aktive inden for kulturlivet hænger sammen og påvirker hinanden og er sammenflettet, og du ved. Og de bliver også kærester med hinanden og får kunstneriske børn, og du ved, sådan er det. Ja, ja. Så det var ikke så nemt for os, kan man sige. Nej, det var ligesom det. Det var præcis, det er ikke så nemt for os. Og der skal kæmpes vældig meget for at gøre sig gældende. Men det kan jo lade sig gøre. Nu kan du se Jonah Blacksmith, som er gør en hæder ud af, at de er nogle bunderøve. Ja. Men de laver jo moderne, spændende og anderledes popmusik, og har simpelthen brudt igennem. Ja. Det kan altså gøre. Der kom jo også hele den der Aarhus-bølge. Der kom Aarhus-bølgen. Det kom jo også der i... Og der kan jeg godt sige det, der var de også derovre, var de også træt af, at hovedstaden kørte klatten. Med Midtly og... Så skal jeg love for, at Aarhus kom til at køre klatten i en 10 års tid. Det gjorde de i hvert fald, det er helt sikkert. I en 10 års tid, der sad de på det hele. Nå, jeg vil lige vende tilbage til lige, og det kan vi hurtigt komme til at gå ned ad en lang vej her, kan jeg godt høre. Men hvad det hedder, 82, det bliver sådan et skelsættende år for dig. Både det, at du, du blev inviteret med i Melodi Grand Prix for anden gang. Ja. Og så rammer du langt om længe. Den lige i... Ja, lige i røven. Jamen, du skal lægge mærke til, at jeg var med i Melodi Grand Prix med min egen sang, og det var vigtigt for mig, at det var med min egen sang. Ja. Det kan godt være, hvis jeg vidste det, jeg ved i dag, at jeg havde ladt være, fordi jeg blev fandme nummer sidst. Ja. Men i det samme år indspillede vi jo så, hvor skal vi sove i nat, ikke? Ja. Og det lavede jo alting om. Ja, det gjorde det faktisk. I selve det år, hvor vi indspillede den, der nåede den slet ikke at gøre det indtryk på mig. For mig var det bare sådan en... Det var jeg gjorde næsten mit pladeselskab en tjeneste, synes jeg. Ja, det er... Næsten. Nu er jeg godt klar over, at der var meget musik fra 70'erne, hvor man lavede danske tekster til. Okay. Op igennem 70'erne. Det levede dansk toppen jo af. I hvert fald i min barndom. Og du skal regne med, at der var mange kunstnere på det tidspunkt, der ikke skrev deres egen musik. Ja. Især inden for populærmusikken. Altså de der solister, der var. Ja. Birte Kager. Alle mulige solister. De fik sange præsenteret for sig af en kreativ forlagsmedarbejder. Ja. Kunne du ikke tænke dig, kunne du se dig selv lave en version af den her? Ja, det kunne da nok godt. Så går jeg ud og finder en god tekstforfatter, og så ser vi, hvad vi kan. Og nogle af de tekstjobs, dem fik jeg. Ja. Så jeg skrev til en del andre. Og den her, hvor skal vi sove i nat, det var også bare en tekst, jeg havde skrevet til en melodi på et bestilling. Ja. Jeg vidste ikke, det var til mig selv. Nej. Ja, det ved jeg så heller ikke, om de vidste, dengang de afgav bestillingen. Nej. Det må de så være kommet til at overveje. Jeg ved i hvert fald, at ham, der sad og havde de her planer, han måtte jo bøje sig for, at jeg var på vej ind i Grand Prix med en sang, jeg havde lavet sammen med min makker, der hed Peter Grønbæk. Ja. Vi har skrevet den her sang, og det gik vi meget op i. Ja. Og nu skulle vi ikke fandme til Grand Prix med en sang, vi selv har lavet. Ja, selvfølgelig. Af en vis kvalitet, mente vi nok. Ja. Så han gik lidt stille med det her, hvor skal vi sove i nat. Han ville lige se, hvordan det gik. Ja. Og da vi så blev hamrende sidst, ikke, så tænkte han, nu er han mør. Ja. Nu kan jeg tage ham. Og så kan du nu kan jeg sgu tage ham. Ja. Ja. Men du havde job samtidig med, at den blev udsendt, jo ikke? Der havde du job på, var det på Oslobåden? Ja, jeg sad på Oslobåden i en måned og spillede i en duo. Ja. Og jeg spillede trommer og sang, og ham Peter Grønbæk, som havde skrevet den sang sammen med, der var til Grand Prix, han spillede tangenter og fodbas og sang. Ja. Så vi kunne få det til at hænge sammen. Og mens jeg sad der på båden, der var Hvor skal vi sove i nat, der var nummer 1 på hitlisten.
Den kom, den fyldte, den blev spillet, den blev spillet i døgndrift alle vejen. Og der var ingen, der vidste, hvem det var. Nej, det var det. Det var det. Det strivede single cover, der også var stået Laban i et af rummene, ikke? Hvordan er det? Det er jo en italiensk melodi. Ja. Hvordan er der overhovedet nogen, der har hørt, altså, så meget italiensk musik bliver der heller ikke spillet i Danmark, vel? Nej, det er jo der, lidt der, den er. Der er faktisk rigtig mange italienske melodier, der bliver hits, eller blev hits i Danmark, ikke? Nu er det jo Eros Ramazzotti. Ja, ja, ja. Ham kan de jo godt lide, eller Zucchero, eller de der mennesker der, ikke? Som bliver accepteret for det, de er selv. Ja. Og man kan godt holde ud og høre på italiensk. Men dengang i de tidlige 80'er, eller 70'erne, tidlige 80'er, der hørte man ikke. Ja, det skulle da være, hvis en italiener vandt Grand Prix'et, hvad hun jo gjorde i København. Ja. Men for eksempel Volare, stort verdenshit, den kender vi kun i Danmark, fordi den hedder Vi har det. Ja, det er rigtigt. Åh, så dejligt. Ja, det er rigtigt, ja. Og de fleste af dem blev oversat. Eller ikke oversat, gendigtet. Ja, gendigtet. O Sole Mio, ikke også, for eksempel. Ikke også, ja. For eksempel. Og, der er masser af dem, ikke også? Masser af dem, ja. Så det var i høj grad mit job, at skrive de tekster der. Men hvem, hvor hørte de melodien? Fordi transporten var jo ikke så... Altså... Nej, men i det her tilfælde var det jo den der person på pladselskabet EMI, der havde hørt den her, og lagt mærke til, at der skete ikke noget med den i Skandinavien. Nej. Den var hit i resten af Europa. Ja. Han kunne ikke forstå, at der ikke skete noget i Skandinavien, fordi han syntes, den var der lige i øjet. Ja. Så tænkte han, det kan sgu godt være, at vi skal fortsætte ned ad den vej, at vi skal have en dansk tekst på, før der sker noget som helst. Mm, ja. Og det bad han så mig om at lave, og så satte han simpelthen Lesia til, og Lesia var på pladselskabet IMI, kontraktbundet, var i gang med sit eget, men lavede mange, sådan, hvad skal vi sige, opgaver for IMI. Hun var også korsanger, ikke også? Jo, hun kunne håndværket, ikke også? Ja. Og blev brugt meget, og var super hurtig og dygtig til det. Så hun stod parat, og jeg kommer derind med teksten. Vi har lidt diskussion, Lesia siger, at hun havde altså fået teksten i hånden en uge før. Mm. Så det kan godt være, at jeg havde sendt den med posten. Men jeg dukkede tit op i studiet for at lige at hjælpe de sidste på plads, hvis nu der var et ord, der ikke passede, eller noget, der var svært for sangeren at få til at passe i sin mund. Så kunne jeg lige rette det lige på stedet. Og, jeg kom ind, og så siger han, vi havde håbet, du ville synge den sammen med Lesia. Ej, det havde jeg sørme ikke tænkt mig. Der så du ikke dig selv. Nej, men du skal regne med, jeg skrev jo sange hver dag med Peter Grønbæk inden, i København, der, og vi var jo meget seriøse. Ja, ja. Vi synes, vi skulle lave sådan noget ligesom Sneakers. Og du ved, vi var meget seriøse. Ja. Så jeg skulle knage med ikke synge, hvor skal vi sove i nat, det kan jeg da godt sige dig. Jamen, det var de ærgerlige over. Og så sagde de jo det der med, at du får 1.500 for det. Og for satan. Ja, jeg havde ikke en klink. Og jeg var jo ved at betale af på det der studielån. Ja. Og jeg kan huske lige så tydeligt dengang, det kostede en månedspakke hos slagteren. Ja. Den kostede 650 kroner. Og du kan godt se, 1.500, det var 2 månedspakker. Ja, det kan du godt se, Det var noget, Og jeg havde lige købt ejerlejlighed, jeg havde ikke en klink. Og det var man var nok svært. Så sagde jeg, ved I hvad, hvis I vil være med til at udgive den med et kunstnernavn, vi finder på, og uden billeder og uden vores navne på, så vil jeg gerne synge den ind for 1.500. Så du stod ikke på som... Jeg stod på som tekstforfatter på etiketten. Ja. Og det var det. Ja. Men den solgte jo... Det var det. Der er jo sådan spanevis. Ja. Men sådan startede det. Ja. Og det blev jo... Altså, jeg troede ikke en skid på, det kunne blive et succes. Og Lisa troede heller ikke særlig meget på det. Og var meget optaget af, hun var ved at lave et album på engelsk på det tidspunkt. Ja. Sammen med Tommy. Ja. Og jeg skulle jo skrive Sneakers Rock sammen med Peter Grønbæk. Men det ville jo ikke gå væk. Det ville jo ikke gå væk.
at den blev spillet i rigtig lang tid. Helt vildt. Og så måtte vi jo sætte... I kom også i DR med den, ikke? Jamen, så måtte vi jo sætte os ned og sige, hvad skal vi gøre ved det her? Ja. Skal vi gøre noget ved? Ja. Og så, så kigger vi på hinanden og siger, jamen, det kommer jo ikke til at vare ret langt. Det kommer til at vare sommeren over. Skal vi... Ja, siger jeg. Den her manager der, den her booker, som jeg havde tvunget med, ja. Han stod der klar med 18 jobs i Jylland. I Palace Tivoli. 18 koncerter i Palace Tivoli, ikke? Værsgo. Og så sagde Lise, når vi kommer hjem, så kan jeg betale min studiegæld færdig. Og du behøver ikke længere være på bistand. Fordi du kan komme i fagforeningen med de her, du kan komme tilbage i fagforeningen med de her 18 jobs her. Skal vi ikke bare tage dem? Det er alle sammen i Jylland, der er ingen, der opdager det. Og mens vi sang der i Jylland, der, så blev det større og større. Men, det blev vildere og vildere. Men altså, hvor mange numre havde I? Så stykkede vi lidt sammen. Vi havde jo, det var en single, der er altid en B-side. Det var to sange. Så havde vi to fra det album, Lise var ved at lave. Ja. Så havde vi to fra det album, jeg havde lavet med McKinley's. Ja. Og jeg ved ikke, vi skravede i hvert fald sammen, sådan at vi havde til to sæt af 20 minutter. Så var det. Så var det. Ja. Og dengang, når du optrådte på sådan et tivoli der, hvis du skulle spille 2 gange 20 minutter, hvis du spillede 22 minutter, så trak han strømmen. Fordi karusellen skal jo køre. Ja, det skal den da. Der skal tjenes penge. Ja, det skal der da. Det var bare ubestemt. Jeg har fået at trække folk til. Jeg har sgu ikke for at udfylde hele tiden. Nej, det er jo det. Skal tjenes penge. men så er I nødt til at gå i studiet og lave et album også, jo ikke? Det skal jeg love dig, og det foregik, mens jeg sad på det skive der. Der når jeg landede i København klokken, hvad fanden, om morgenen, så var det hjem og kysse på konen og skynde sig i studiet. Ja. Og så fra studiet direkte ombord i skivet, og så til Oslo igen. Næste dag, jeg kom hjem i studiet. Og sådan kørte det? Fuldstændig. Den plade skulle jo være klar, mens at folk stadigvæk kunne huske, hvor skal vi sove i natten. Ja. Og den dag, Lavans første album udkom, der gik vi guld på udgivelsesdagen. Og det var alligevel også flot. Det var dengang guld var 50. Ja, lige præcis. Vi kan sige det også, ja. Ja. Så der skulle sælges nogle stykker. Det tror jeg lige, der skulle sælges nogle lastbilfulde. Ja, det var det. Ja. Så det var voldsomt stort, og EMI gik jo meget op i det. Nu havde de knage med fået sig en succes, og Lise havde oplevet nogen succes, men jeg havde aldrig oplevet noget, der lignede det her. Så nej, det blev, vi var pænt uforberedte, kan man sige. Ja, det er det. Ja. Men så må I også ændre jeres live shows må også ændre sig, ikke? Jo. I høj grad. Da I så LP'en kom ud, havde I så band med ud? Så her hjemme i Danmark, der var vi startet med at lave singback. Ja. Og vi havde bands med. Vi havde band med, når det var nogle særlige lejligheder. Ja. Koncert for pladeringen i Tivolis koncertsal og sådan nogle ting. Ja, ja. Og da vi senere turnerede i Sverige, var det med band. Ja. Men herhjemme forblev vi nærmest... Vi var faktisk et playback-act. Ja. Så gjorde vi så meget mere umage med den visuelle side og den lydlige side. Vi havde virkelig godt en god lyd, og vi havde virkelig godt show og et godt lysanlæg, således at folk ikke opfattede det som sådan en fattig forestilling. Ja, så I bare kom og kan se det, hvordan du ser. Ja, men vi var kommet i gang med det der playback, og det kom vi ikke rigtig ud af, mens vi eksisterede her i landet. Nej. Udlandet spillede vi med band. Nu siger udlandet, hvilke lande? Norge og Sverige. Ja. Var det på de der sommerfestivaler i Sverige? Nej, det er det klassiske. Folkeparker. Folkeparker, ja, det er det, ja. Ja, ja. Ja. Men, og det var jo så, da Laban havde eksisteret i 4 år, vi begyndte at tage fat i de der opgaver derude. Men I begyndte også at udgive nogle engelske plader. Hvornår begyndte I at oversætte jeres plader? Hvor langt var det dertil? Allerede ved tredje album indspillede vi den på både dansk og engelsk. Ja. Fordi der havde man udenlandsplaner.
Ja. Fra pladeselskabets side. Ja. Og jeg sagde, at det kan I da godt, det troede jeg ikke en skid på. Nej. Fordi vi var jo allerede temmelig voksne på det tidspunkt. Jeg var 33, da Laban brød igennem, ikke? Og Lise var 35. Og det er jo sådan set et eller andet sted for gammel til pop. Ja, det er det faktisk. Okay, ja. Ikke også? Jo, det er det jo. Så det kan I da godt prøve, men det tror vi ikke en skid på. Men, og det gik da også lidt træt i starten, kan man sige. Men så kom det der Amerika-eventyr. Ja, det, så kom Love in Siberia. Ja. Er det fra det tredje album, eller fra det fjerde? Det er vel fra det... Gud, det kan jeg ikke huske. Det er det fjerde, siger Annette, som er de her ting. Som sidder nede og souffler hernede bagved. Det fjerde album, ja. Vi siger pænt tak. Og der var vi, der var Lesia og jeg faktisk ved at lukke butikken. Fordi de fire år havde været på de fulde navler. Og nu var interessen herhjemme ved at falde. Ja. Og vi synes det var hårdt arbejde at få den til at, hvad skal jeg sige, fastholde den begejstring fra de første to plader, ikke? Ja. Altså internt eller med med publikum. Nej, men hele vejen. Ja. Altså vi synes at de unge var begyndt at synes at vi var lidt gamle og lidt de har vel synes at vi var lidt dansk topagtige. Og det og vi var også pænt slidte i forhold til hinanden. I landet sådan lidt et sted midt imellem, ja, ikke også? Jo, det kan man sige. Ja. Jo. Så der var vi ved stille og roligt at overveje at lukke butikken på en pæn og ordentlig måde. Så knaldede den i USA. Og hvis ikke den havde gjort det, så havde vi stoppet der. Efter nummer 4? Ja. Så havde vi stoppet i 86. Ja. Hvordan kommer et nummer som Love in Siberia ud i USA? Hvordan strander det? Jamen det er jo så når pladeselskaberne arbejder sammen med hinanden, at vores der havde vi skiftet fra EMI til et pladeselskab der hed Mega Records med de to brødre Vennik, dem fra Jan og Kjeld. Ja. De havde opbygget et pladeselskab der hed Mega Records. Og de havde fundet det her amerikanske pladeselskab på en af de der Meet 'em festivaler. Ja. Og sendt nogle plader med dem hjem, de kunne lytte på, om det var noget for dem. Og der valgte de så, at de ville gerne prøve at arbejde med Laban. Ja. Og så beder vores pladeselskabsmand mig om at lytte til en bestemt sang, som var et hit, som hed Self Control. Ja. Så siger han, kan du lave sådan en? Siger, det kan jeg da godt. Det kan jeg da godt. Ja. Og så lavede jeg Love in Siberia. Ja. Og det var lige præcis det, der skulle til i USA, for at vække den interesse der. Jeg skal regne med, det var på det tidspunkt, hvor Gorbachev var chef i Rusland, og vi havde Perestrojka, og vi havde, hvad var det, de der to udtryk hed? Glasnost. Ja. Rusland åbnede sig op, og folk blev interesseret. Ja, rigtigt, ja. Og så tænkte jeg, det er jo ikke, fordi jeg regnede den ud. Det er noget, jeg prøver at forstå bagefter. Ja, ja, ja. At så kommer jeg der med mit Siberia. Ja, ja, Love in Siberia. Ja, den eneste grund til, at jeg valgte det var, fordi jeg synes, det lød enormt flot. Ja. Siberia. Ja, det gør det også. Det lød flot. Det er flot ord. Men jeg kunne se, så det tappede jo så ind i det, man gik og snakkede om. Det har jeg ikke tænkt over. Nej. Men så blev det til sådan en slags... Vi blev sådan en del af Ruslands åbning. Ja, ja. Nå kan man jo tænke sit i dag. Ja. Men hvad det hedder... hvad så? Skulle I så lige pludselig til USA at spille, eller...? Så langt kom vi aldrig, fordi vi skulle jo... Nu har du lukket døren op med en single. Ja. Så kommer toren, den svære tor. Ja, ja, ja. Og der ramte vi simpelthen aldrig det, vi skulle. Nej. Vi fandt ikke den single, der kunne følge op. Nej. Og der bliver så også nødt til at sige, at pladeselskabet havde strakt sig til det yderste i anstrengelserne for at promote den første. Ja. Så de havde simpelthen ikke flere penge. Nej, okay. Så der var ikke der var heller ikke noget at Vi havde ikke singlen til at følge efter. Nej. Vi havde et rigtig godt album, men der skal lidt mere end én single til at knække et album i USA.
der skal en del til, ikke? Ja. Altså, der er jo mange, der har knækket halsen på at rejse derover. Præcis. Og jamen, vi var aldrig over og falde igennem. Nej. Jeg tænker straks på gaslinjen, ikke også? Der stod spillet på 15 mennesker, ikke også? Jo. Men det havde de bestemt sig for, at de ville prøve no matter what. Ja, lige præcis, ikke også? Den slynge røg ikke i. Nej, vi ville være sikre på, at der kom nogen. Ja, det var det. Men, men I holdt liv i Laban, I holdt liv i Laban et par år efter det også. Ja. Efter der. Ja. Og så var der ikke mere i det. Meget flittige i studiet var vi også. Men nej, vi prøvede jo at regne med Laban med den der hitliste placering der. Vi var blev udgivet i 40 lande. Så har man jo pludselig et marked. Så er der en baggrund for at gå i studiet og bestille noget. Nu var det så bare også det jo, at pladeselskabet tog jo også andre kunstnere ind. Ja. Og hvad skal vi sige, de øvede sig lidt på Laban og fik lavet et internationalt netværk med os. Ja, ja. Og da de så havde facitlisten, så hyrede de Ace of Base, og så knaldede de igen. Ja. Så der har været sådan, der har været mange mellemregninger, hvor du har været involveret. Ja. Men det er der kunne give dig det, sådan i betragtning af, hvor du kom fra, og hvad du så landede til efter Laban. Der må der være kommet noget ro og givet dig noget frihed til at kunne noget økonomisk frihed til at kunne gøre nogen, til at kunne gøre andre ting. Det var ikke sådan at vi havde fyldte bankkonti, da Laban holdt op. Nej, men jeg havde vel været sparet sammen til jeg havde et år til at finde på noget nyt. Ja. Det kunne man sige, jeg havde et år. Så mere var det ikke blevet til. Nej. Men jeg, du siger, giv dig frihed. Jeg skal love for, at jeg fik frihed. Fordi da Laban var slut, så syntes den danske pladebranche også, at nu var de også færdige med mig. Fordi nu havde jeg været der. Ja. Og mit ansigt var et kendt ansigt for én ting. Og du skal ikke komme her og tro, at jeg kunne lave noget helt andet, og at folk ville tage det alvorligt, når jeg nu havde lavet. Har du lavet det her? Ja. Men der var du jo kommet fra, du var jo kommet fra noget, du var kommet fra én ting med McKinley's, og så var du gået over til noget helt andet med Laban. McKinley's var så ikke stort nok til, at pladebranchen synes, at jeg var slidt på det tidspunkt. Nej. Og så bliver jeg nødt til at sige, at hvis du så har en knallert, som hvor skal vi sove i nat, så er der altså bare ikke nogen argumenter, så kører det bare, ikke? Ja. Men efter Laban, der var jeg i branchens øjne brugt. Ja. Og der skulle altså meget kamp til at få backseatet op at stå. Ja, det var så det, du arbejdede med efterfølgende, som jo er noget, sådan jo noget markant anderledes. Ja, umiddelbart. Ja. Så efter Laban, der tog jeg ud og spille med Poul Krebs, hvor jeg sang i Danmarks højeste mandskor. Ja, det er rigtigt. Og samtidig spillede jeg i Moon Jam. De to bands der skulle så være med til at markere for danskerne, at jeg var meget andet end Hvor skal vi sove i nat. Ja. Det var planen med det. Ja, ja. Og så lavede vi vores rock and roll orkester backseat derefter. Som igen er, hvad det hedder, også I har også en plade med covernummer der, ikke? Til allersidst gjorde vi det. Men hvad det hedder, var det så dine kompositioner i backseat, eller var I fælles om at skrive tingene? Altså mange af tingene kom ud fra mit værelse. Ja. Men vi lavede alting sammen. Ja. Jeg kunne ikke jeg spiller ikke ret godt guitar. Nej. jeg har jo altid i orkestret haft dygtige instrumentalister og arrangører og medkomponister, så i høj grad lavede vi det sammen, men jo, jeg satte mange sange i gang. Hvordan, altså når jeg hører, der er jo tydelig forskel selvfølgelig i lyden på Laban og på McKinley's og på Backseat, hvad det hedder. Der er jo meget lækker lyd på jeres plader på Backseat Boys. Ja. Hvor brugte de markant mere tid, studietid? Ja, men der var vi allerede inde i den periode, hvor kunstnerne havde deres egen studier. Ja. Altså i Backseat, det er opstået, fordi at Søren Jacobsen, som er guitarist,
Og jeg, Søren og jeg arbejdede sammen allerede i Laban. Ja. I Laban indspillede vi i de dyre studier. Ja. Og da jeg havde været igennem min Paul Krebs og min Moon Jam-tid der, ja. Og vi begyndte på Backseat, der havde Søren og jeg fået vores eget studie. Ja. På Kastelsvejen, ja. På Østerbro. Ja. Og jo, der blev brugt tid på det. Mm. Jo, det gjorde der. Men så Backseat slog sig ned og var blevet til et Københavner-band? Ja. Og med jobs i København også? Over det hele. Over det hele? Ja. Nå, hvad det hedder, men i Backseat... Og jeg lige, ja. Lige sige, i modsætning til alt det der op ad bakkeværk, så lykkedes det faktisk Backseat at få to sange, der blev ugens uundgåelige. Og Gud, det er to det er sange, det, der blev de mest spillede det år. Ja, ja, ja. Så der fik vi lukket op til Danmarks Radio der. Men du fik da også en anden anerkendelse med Backseat, end du gjorde med Laban, ikke? Lige præcis, jo. 8 Grammy-nomineringer. Ja, det var lige præcis det også, og du fik også en. Du vandt også en. Ja. Der var jeg i Helsingfors. Der var du i Helsingfors, så du kunne ikke stå og modtage den og stå og sige nogle bevingede ord. Desværre. Og der havde man ikke Skype dengang, vel? Nej. Så der kunne du højst være en halv knitrende mønttelefon. Ja, vores bassist gik op og modtog den. Ja. Så siger han, jeg er sikker på, at Ivan, hvis han havde været her, ville have noget, han gerne ville have sagt, men jeg vil bare sige tak. Men det var da også, altså der fik du den anerkendelse, som du, hvor jeg tænker, at det fik Laban jo ikke på samme måde. Nej, ikke rigtigt. Det, jeg skulle gå nogle år, før folk synes at indse, hvor stort Laban i virkeligheden havde været. Og det gælder sådan set også mig selv. Ja. Jeg skulle også have lidt tid til og lidt afstand til, før at jeg kunne se, hvor stor en indflydelse vi havde haft, og hvor mange plader vi faktisk havde solgt. Og ja, hvor det var en flot, intens 7-årig karriere. Ja, altså hvor mange jobs, når du siger intens, hvor mange jobs havde I så om, hvor mange jobs havde I om året? Spiljobs? Jamen altså, med Laban. Jeg kan bare fortælle, at det år, hvor vi havde virkelig, altså 1986, ja. Der var jeg hjemme 85 dage. Resten af tiden var jeg enten i studiet, eller ude at spille, eller ude at rejse, eller ja, det var helt vildt. Så du var ugens gæster hjemme? Ja, det var, jeg kan godt sige, at jeg fik også at vide, at jeg skulle ikke komme og spille smart i hvert fald. Altså, jeg havde ikke rigtig opfyldt min familiære pligt. Nej. Men vi har haft det sådan med det, at... Og det var så det, vi aftalte med hinanden, da vi gik i gang med det. Nu giver vi det en skala. Ja. Og der er ikke nogen, der skal komme og sige, at det gik galt, fordi vi var dovne. Nej. Og til gengæld var vi så flittige, at det ikke var godt for noget, fordi vi slæd hinanden op. Os selv og hinanden op. Fordi vi knoklede for hårdt. Og nogle gange skal man altså stoppe og tænke sig om. Ja, ja. Ja. Så I fik faktisk ikke den pause, I måske havde haft brug for lige. Præcis. Det er i hvert fald min analyse her bagefter. Det var, at vi drev hinanden for hårdt. Vi ville det rigtig meget. Vi ville rigtig meget gerne gøre det godt. Ja. Kan det ikke også være svært, når man står der i orkanens øje, og så være svært at se, at det er måske en god idé at holde en pause lige nu her i 14 dage, 3 uger, hvor vi ikke gør noget som helst, og så tager vi på ferie til Mallorca. Jo, fordi pausen er jo det, der skal gøre dig klogere. Hvis du knokler på, så bliver du bare ved med at gøre det samme. Ja, det er det. Pausen, der hvor du træder tilbage og kigger på det hele i sådan lidt helikopterperspektiv, ja. I øvrigt snakker med andre rådfører, som er med folk, der har prøvet de her ting før, eventuelt. Mm. Vi rådførte os ikke en skid, vi tromlede det ud af. Jeg var en udpræget repræsentant for mit stjernetegn, Tyren. Jeg har ikke noget imod at løbe banden mod en mur, det er jo ikke sikkert, det er muren, der holder. Nej, det ved. Det ved man jo ikke. Ved. Så det havde virkelig gavnet os, hvis vi havde holdt nogle pauser og tænkt os om. Men kan jeg se bagefter. Ja, men med, kunne du tage nogle af de erfaringer, du har gjort der med Laban, kunne du tage dem med over i Backseat, så? Ja,
Og så var der så alligevel det, at vi arbejdede faktisk også hårdt i værkset. Og det var så fordi, at det blev til en levevej for os. Så det betød jo, at det var svært at sige nej for at træde tilbage og tænke ja, sig om. Ja, ja, ja. For der var huslejer, der skulle betales. Ja, sådan er det, ja. Ja. Og, ikke kun for dig selvfølgelig, vel? Også nej, bestemt for hele flokken. Ja, ja, ja. For hele flokken. Så I var forpligtet, så I var gensidigt forpligtet, ikke? Præcis. Ja. Og rigtig god måde at sige det på, ja. Gensidigt forpligtet. Ja. Og det betød, at man ikke altid tog de klogeste beslutninger, fordi man var nødt til at tage det, der lå der. Ja. Er det ikke også en del af kulturen i branchen, at man ved jo ikke, hvornår det næste job kommer? Jo, men der tror jeg nu, bortset fra det, at de unge kunstnere og de unge kunstneres rådgiver ved godt, at det går ikke. At man er nødt til at... Man er nødt til at have skarpt øje på kvaliteten af sit produkt, ja. Og man er nødt til at have et skarpt øje på at fastholde, at kunstneren er glad og sund og kreativ. Glad, sund og kreativ. Ja, ja, ja. Sådan, at man kan udnytte potentialet fuldt ud, i stedet for bare at mælke. Ja, mælkeløs. Hvad var det, Barry Gordy? Han var jo meget kendt for lige præcis det der, ikke også med... Han sagde jo til de her tre sangskriver, Holland, Doja, Holland, ja. Hvad det hedder, hvis der var et nummer, der er blevet et hit. Så når de så kom igen dagen efter, så sagde han til dem, ja, den er det et hit. I laver lige et par ting om på den her, så laver I en nummer man til. Så nogen inspirerer nummer man til, ikke også? Næsten man til, ikke også? Ja, de var godt nok. Så det der med at mælke tingene, ikke også? Ja, det har været han også. Nåede jo nogle steder med det. Men han brugte, sagde Grumilm, også sine kunstnere til, ja, ned til sokholderne. Det var en helt lang historie. Ja. Men det var bare for at nævne sådan et eksempel på det der med også at huske at give plads. Ja. Også, og, det tror jeg, at rådgiverne og managerne og pladselskaberne i dag godt ved. Ja. Det tror jeg. Efter Backseat, I stopper omkring 1990, ikke? Ja, jeg ved sgu ikke, om vi overhovedet er stoppet. Altså, vi har stoppet nogle gange, og så taget den op igen. Så det er sådan ongoing? Ja, du ved, så skal jeg lige have en pause, du ved, og så er der lige en anden, der skal have en pause osv. Men jeg debuterede i hvert fald som solist i en alder af 51. Det er første gang, jeg har lavet en plade, hvor mit eget navn stod på. Den er bare så god. Hvad det hedder, men før du debuterede som solist, så lavede I jo også number one song. Number one in your heart? Ja. Ja. Det var jo... Der havde Backseat jo haft nogle år, hvor det ene år lignede det andet. Og vi lavede et album om året, og vi havde ikke svært ved at skrive nye sange, og vi havde ikke svært ved at få dem til at lyde godt. Men vi havde svært ved at opleve, at vi kom nogle steder rigtigt. Ja. Vi solgte et sted mellem 13.000 og 15.000 LP'er. Så jeg havde sådan et fast publikum, der købte jeres plader. Ja. Og du ved, når du fjerde år i træk to gange om året stillede op det samme sted, og spillede for de samme mennesker, for den samme hyre, der var ikke rigtig noget udvikling i det. Pludselig så kom den her opgave. Der skal skrives en sang til OL. Ja, lige præcis. Ja. Lige sige for dem, der... Og så tænkte jeg, det job skal vi have. Ja. Det er det, vi skal bruge til at komme videre med. Ja. Det er det, vi skal bruge som... ny brændstof på motoren. Ja. Så jeg gik all in, du ved. Ja. Ja, vi skulle have det job. Og jeg var virkelig på besøg hos producerne, og plagede, og jeg opfandt historier fra de varme lande, og det der, det kunne vi lide. Og I havde nummeret? Vi havde varen. Og det var også en rigtig god sang, jo. Og det, du ved, det var skelsættende på mange måder. Det var første gang, at de to tv-stationer i Danmark skulle samarbejde. Ja. Det har de aldrig gjort før. Nej, der er de med at være konkurrenter. I høj grad konkurrenter. Første gang, de skulle samarbejde. Og man havde vedtaget, at der skulle være en studievært. I alle udsendelser skulle være en studievært fra hver selskab. Ja. Og det skulle være mand-kvinde. Ja. Og det var fordi, at i Atlanta, det var den by i USA, hvor det sorte mindretal var størst på den måde. Det var nemlig 50-50. Så det skulle, og du ved... Det, den der todeling, den kørte igennem hele vores tankegang der. Det skulle være sort-hvid, det skulle være country gospel, det skulle være mand-kvinde. Og det endte jo så med en sort pige og mig, og et country rhythm and blues nummer, der var gospel. Ja, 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 ja. Så,
Så jeg sagde, vi skal nok ramme den lige rundt, den der. Det gjorde I så også, jo. Ja, det må jeg sige. Ja. Det mest spillede sang det år. Som folk kalder den jo bare Atlanta. Ja, ja, det ligger jo lige for, ikke også? Det er ligesom det, man husker. Da jeg kom til USA med den, for vi skulle derover lave video, ja. Så sagde de lokale radiostationer i Atlanta, is this the official one? Nej, det må jeg sige. Nej, det er den danske version. Ej, what a pity. De kunne godt lide, at der blev sunget Atlanta noget 24 gange i stedet sang. Det kunne de godt lide. Ja. Men efter Atlanta, så søger du nye udfordringer igen. Jeg må sige, når jeg kigger sådan ned over hvem du har spillet sammen, ikke også, så var det på et tidspunkt, hvor jeg tænkte, nej, nu stopper det, men du søger helt, men du udfordrer hele tiden dig selv ved at søge nye udfordringer og søge nye sammenhæng. Ja. Mere og mere i den høje alder af mit liv. Ja. I begyndelsen, der var jeg meget lojal og meget trofast. Jeg spillede i McKinley's i 14 år. Ja. Laban i 7 år. Moon Jam i 4 år. Ja. Jeg spiller selvfølgelig med mig selv. Det er klart, det kan jeg jo ikke undgå. Ja, men det er blevet mere og mere. Jo, så spillet. Vi har lige sluttet Sing Sing Sing. Vi spillede sammen i 10 år. Jeg er sgu en trofast bandmedlem i virkeligheden. Men i den her ende af mit liv, det er lidt ligesom om, jeg skal nå at prøve rigtig mange ting. Så jeg har jo for ganske kort tid siden lavet en helt ny trio med Jørgen Thorup og Peter Busborg. Som hedder Things We Do Things For Love. We Do For Love. Ja. Er det inspireret af det gamle Tennessee-nummer? Ja, det er det. Ja. Og det er fordi, vi vil gerne prøve og genopleve den periode, hvor popmusikket var præget af den gode melodi og vilde tekster. Ja. Tennessee skrev jo tekster om alt. Ja, de er ret mærkeligste ting. Ja, de er ret vilde. De kan starte en sang med at sige, Good morning, George. How are you today? Ja, det er rigtigt. Altså, de skrev vanvittige ting, i stedet for, du ved, Me, She and Her tekster hele tiden, ikke? Life is a minestrone, ikke? Altså, for eksempel. For eksempel. Og det var vi meget inspireret af. Og det var den første sang, vi overhovedet spillede sammen. Ja. Det var Things We Do For Love. Så siger jeg, det er det, vi skal hedde. Okay. Ja. Så er det, I gør. Ja. I også udgivet en plade sammen. Lige med udelukkende med sangen, vi selv har lavet. Ja. Ja. Som hedder De Vildeste Visioner. Ja. Hedder albumet. Ja. Og på dansk, som du kan forstå. Ja. Og det havde vi en del diskussion om det skulle være på dansk eller engelsk. Så siger man, så skal vi lave den aftale med hinanden, at vi laver lige så tossede tekster, som Tennessee gør. Bare på dansk. Ja. Så vi har en sang, der handler om ikke at kunne skrive en sang. Vi har en sang om ikke at kunne sove om natten. Ja. Og så siger Jørgen Thorup, det er sjovt, som det går igen i din karriere, det der med at sove, hva'? Jamen, den her handler netop om ikke at sove. Ja, det er det. Og hvad har vi? Men, tossede ting. Ja, altså Tennessee, man kan blive helt mindblowing. Jeg sidder og hører dem nogle gange, ikke også? Ja. Altså, har du hørt noget af de der Godly Cream lavede efterfølgende? Ja, så lidt ligesom du har. Jeg har ikke købt et Godly Cream album. Nej, de lavede din sejr med en triple album, ikke? Ja, fuldstændig sindssygt. Vanvittige ting. Skøre og kugler. Ja. Og tænk, det band opstod også omkring et studie. Ja, det er rigtigt, ja. Hvor de pludselig fik en opgave. De skulle spille backing til Neil Sedaka. Ja, det er rigtigt, ja. Og så siger de, jeg ringer til min ven trommeslageren. Jeg ringer til min ven bassisten. Ja. Og så var de fire. Ja. Og da Neil Sedaka var kørt hjem, så siger jeg, hvad skal vi nu lave? Ja, nu ikke også? Ja, vi finder på noget. Lad os gøre et eller andet, ja. Ja. Og det var ikke fra starten et band. Det blev de. Ja, det er rigtigt. De arbejdede med Neil Sedaka. Så kom der både de der, så kom de lidt prestige-nummer der, Donna, ikke også? Ja, ja, ja. Og Rubber Bullets kom, ikke ja, også? Ja, for pokker. Ja, ja. Før de rigtig hamrer igennem med Wall Street Shuffle, ikke? Læg mærke til titlerne, ikke? Ja, ja, det er rigtigt. Rubber Bullets. Ja, lige præcis. Fedt, ikke? Det er fordi, du sagde det, ikke også? Så Donna, ikke? Det er også sådan en reference til de 50'er nummer, ikke? Ja, den er på plads, ikke? Valens, ikke også? Ja. Det er en pastis. Ja, ja. Men for pokker da. Men hvad det hedder, når jeg nu skal, hvad det hedder, ned og spille her,
på fredag nede på Rigter med Danmarks næstbedste trio. Hvad for et repertoire spiller I? Spiller det sådan bredt ud over din karriere, eller er det sådan... Til dels bredt ud over, men det handler mere om sangen på dansk og engelsk startende fra den første soloplade, som jeg sagde, jeg udgav der på 51. Altså, det er nyere sange, og det er ikke Labans sange. Det er nyere sange på dansk og engelsk. Men der er der et par backseat-numre med, og så videre. Så det er jo, altså en sangskriver skal jo også arbejde for at være relevant i sin samtid. Og det er jo sangen, der handler om nu. Det er sangen, der handler om at være voksen. Ja, ja, ja. Og face, eller se verden i øjnene med et voksenperspektiv. Ja. I højere grad, end det var af underholdning, ikke? Men jeg håber da bestemt også, det er underholdende. Nå, det kan jeg ikke forvente. Det tror jeg godt. Det tror jeg da godt, det kan blive. Ikke? Altså, det er ikke for en anden. At når jeg sidder og har lyttet til det, ikke også, så er det jo død lækker musik. Altså. Godt. Tak skal du have. Det må jeg sige. Ja. Altså, Jamen altså, vi, og det vil jeg sige, der, jeg, nu hvor du fortæller mig, hvordan jeg har nemlig aldrig været på Richter før. At hvad det er for et sted, så tror jeg, at vi passer super til det. Ja, det er en lav scene også. Ja, en ti, vi er tæt på publikum. Ja, tæt på publikum. Det bliver fantastisk også. Og nu ved jeg jo ikke, om det bliver om man kommer til at sidde borde dernede, eller det bliver stolerække. Nej, det må vi se på. Det ved jeg ikke, men uanset hvad, så er det et lækkert sted, og der er en dødlækker lyd også. Præcis, og jeg tror det er lige noget for os. Ja. For vi har tit fantastiske aftener, når vi er virkelig tæt på publikum. Ja. Så har jeg ikke flere spørgsmål. Det har du ikke? Nej, det er godt. Så skal vi snakke. Men det har været simpelthen en fornøjelse at snakke med dig. Tak skal du have. Det er virkelig nyt. Og jeg har også nyt at sidde og tale med en interviewer, der faktisk har hørt mine plader. Ja. Det gør mig glad. Og det kvalificerer dine spørgsmål. Tak skal du have. Tak skal du have.